gammel er du? Jeg hedder Natia, og jeg er 18 år. Hvor går du i skole, og hvad for en klasse? Jeg går på gymnasie, 2. G. Okay. Hvilken slags musik kan du bedst lide? Jeg går lidt sådan noget rock and roll. Er du fan af nogen? Jeg er fan af... Jeg er fan af lidt af hver. Okay. Har du nogen søskende? Ja, det har jeg. Okay. Hvilken slags film eller serie? Kan I ikke vide, hvor mange søskende jeg har? Jamen, ja. Okay, jeg har 3 brødre og 5 søskende. Okay. Hvilken slags film eller serie kan du bedst lide? Paradise. Hvad synes du om lockout? Jeg synes kraftedeme, det er noget lort. Ej, nu har jeg ikke lockout, for jeg går på gymnasiet, men det er da synd for dem, der går i folkeskolen. Det er jo søster, ikke? Ja, min søster, hun går i 9. klasse. Så er det sådan lidt synd for hende, synes jeg. Hvilket overnaturligt væsen vil du være? En hjørning. Ja, en hest. Horsepower. Eller en fugl, som man kunne flyve. Ja. Og hvad har du lavet i weekenden? Jeg har været sammen med Fatima Spar, vi har vundet sjov. Så når jeg bare på café. Okay. Mange tak. Ja. Kan vi interviewe dig? Ja, det må du gøre.